kan ikke forlænge. Mathias Hobro sætter den over det bagerste område. Her kommer den så! Hvad siger du til det? Det er et lækkert mål. Nej. Hvor er det en skidt jubelscene. Er det, når du ligger hjemme på værelset og drømmer om skruet sit første seniormål? Så laver man sådan en jubelscene der. Ja. Meget godt hældet i. Ej, det er det faktisk. De giver den, ikke så meget fart. Hold kæft, det var dejligt. Så har hun godt fundet igen.